Når jeg tænker på kompromisløshed, så tænker jeg på det seje, det hårde træk, det der gør at jeg kan blive succesfuld og hjælpe mit hold bedst muligt. Når man skal blive og vil være kompromisløs, så er det selvfølgelig et spørgsmål om at kende sig selv, vide hvad der fungerer og så forsøge at optimere det. Jeg tror, at jeg bliver opfattet som kompromisløs, fordi at jeg selvfølgelig først og fremmest har en hård spillestil. Og udover det, så sætter jeg høje krav til mig selv og mine holdkammerater. Det at være kompromisløs på banen for mig, det er rigtig meget et spørgsmål om at overholde de aftaler, vi har på holdet. Gør de ting, vi kan forvente af hinanden, og så gør vi det til 100%. Og det er ikke hver anden gang, det er hver gang. For ellers så kan vi ikke stole på hinanden. Tak for det. Det var så lidt.